en leg. Anne, kan du ikke huske den der leg, vi legede følelseslejen? Gider I ikke det? Skal jeg forklare det? Altså, det er, hvis vi nu siger, at der er en, der går ud, du går ud. Så finder mig og Anne på en følelse. Og så kommer du ind, og så skal du sige, at vi skal danse på den følelsesmåde eller et eller andet, ikke? Okay. Og så skal du så gætte følelsen. Det er sjovt. Okay. Er I med? Ja. Okay. Så går du ud. Okay. Jeg går ud. Lukker døren, ikke? Ja. Ingen snederier. Er det ikke okay? Jo. Men kan man så finde på en følelse? Det er ikke... En forelskelse. Okay, nu må du komme.